Så er vi tilbage på kanalen, Ole, fordi i dag skal vi lave en af dine favoritspiser, og det er flæskesteg. Det ved jeg ikke om en af mine favoritspiser, men jeg ved i hvert fald, at det er mange danskers favoritspise. Ja. Det er i hvert fald en klassiker. Jeg hører dig tit tale om krogmodne svinekam. Ja, dem sælger vi rigtig mange af. Dansk frilandsgris, krogmodne flæskesteg. Uden at prale, så tror jeg, at vi er den største forhandler af krogmodne flæskesteg i Danmark. Ja. Vi får dem lavet på frilandskød, altså Danish Crown, hvor vi får dem tredelt, og det vi altid får gjort, sådan nogle fine stykker her, uden ben på. Og ja, de er krogmodnet 21 dage. Hvad er det betyder, at det er krogmodnet? Det modner kødet, ja. Og det giver en dybere og bedre smag. Der bliver trukket rigtig meget væske ud af kødet, ja. Og jeg ved ikke, om man kan se det her på... Sværen er helt hård. Den er meget hård. Ole, når nu man skal lave sådan en svinekam der, ja. Er det samme stegetid og alt det der? En af faldgrupperne på krogmoden flæskesteg kontra almindelig flæskesteg, det er kernetemperaturen. Yes. Man siger, at en almindelig flæskesteg, den skal have omkring de her 62 grader. Men de gange, jeg har lavet det, der er jeg sluttet på 8-59 grader. Der synes jeg, at den bliver bedst. Ja. Noget af det, man skal være opmærksom på, når man får de her flæskesteg, ligesom alle andre flæskesteg, så er man simpelthen nødt til lige at gå dem igennem. Det er en maskine, der har ridset dem, og den... Så lige tag en skarp kniv. Det skal man altid. Sådan vil det være. Lige ridse dem igennem. Altså ikke ridse igennem, men ridse dem efter. Helt ned til hinden. Ja. Nedenunder her, der ligger sådan en lille fin hinde. Man kan se de steder, hvor den ridser ordentligt igennem. Der kan man se sådan en lille fin hvid hinde her. Der ridser man ned til, endelig ikke ned i kødet. Grunden til, at vi også har valgt frilandsgrisen på den del her, det er fordi, at frilandsgrisen, den er for det første lidt ældre gris, og der er også mere fedtlag på. Ja. Så man skal ikke blive forskrækket, når man får en flæskesteg fra dansk frilandsgris, der er krogmodent, at der er noget fedt her på toppen. Det skal der være. Det er fedt, der smager. Og så den helt store forskel, synes jeg også, det er, at sværene bliver perfekte. Altså, du får ikke svær mage til på en almindelig flæskesteg. Det gør du bare ikke. Og det er ret simpelt. Jeg vil sige sådan en som den her. Den er noget mindre end den her. Ja. Den skal have en time. Den her skal måske have 5 kvarter. Vel, 180 grader? 180, 90 grader, 200 grader. Hvilken temperatur, det er egentlig lige, man er vant til at lave flæskesteg i. Ja. Det vigtigste, det er stadigvæk sluttemperaturen, kernetemperaturen. Lige nok. Og som sædvanligt, så laver vi det bare i en grill. Om du laver det i en Traeger grill, eller du laver det i en ovn, det er fuldstændig det samme. Ja. Vi bruger Traeger grillen som en ovn. Lige nøjagtigt. Så der er ingen forskel. Og så er salt, og det er selvfølgelig også det vigtigste. Jeg synes, vi skal lave 2 versioner. Vi skal lave en med Mr. Beef kryddersalt, og vi skal lave en med almindelig salt. Det er fint. Jeg tager den almindelige. Så viser jeg bare, hvordan jeg gør derhjemme. Jeg tager den sådan her. På bagsiden først. Og så gør jeg lige sådan her, jeg lige bruger den lidt ud. Det var smart, hva'? Du kan mange tricks. Ja. Sådan at det falder ned imellem. Kan du også have massage? På en almindelig flæskesteg, der skal man virkelig sørge for, at det her salt, og det kommer ned imellem sværene. Det skal man også her, men ikke i så stor grad. Den skal bare have så rigeligt her. Skal der have noget øl til at få det der ned med alle det salt, du putter på? Det plejer at være det, du står for. Ja. Kan du falde ned på den? Godt, der er ikke det store i det her. Godt, ind over noget vand, Ole. Ja, og så er det bare sådan. Og du får også lidt her. Det jeg har oplevet derhjemme, når jeg har lavet dem her derhjemme, det er, at man får altså lige knap så meget stegesky ved en krogmodnet flæskesteg. Ja, de afgiver ikke så meget. Wolle! Vi skal videre i processen. Godt. Flæskesteg i ovnen. Ja. Det kan ikke være så svært. Så vi skal huske, den flæskesteg, der er den store, det er min. Store, det er min. Altså, det er sådan, det er. Store bøffer, store svineskanker, store flæskesteg, store grill. Og jeg vil egentlig bare sige, nu giver vi det en time. Ja, en time. Jeg tror, vi sætter uret på 50-55 minutter. Ja. Og så ses vi igen. Godt, Wolle. Så har vores flæskesteg fået cirka en time. De ser jo nydelige ud. Prøv at se de svær her. Vi tager den lige ud. Prøv at se, hvordan sværen de har åbnet sig her.
Kom så. Du sagde volde. Sådan. Sådan ser det ud. Du har heller ikke ridset den fuldstændig igennem her, kan jeg sige. Ja, nu var det jo mig, der ridsede den der. Du har ridset dem begge to. Er det rigtigt? Nå. Nu skal de have lov at stå og hvile i... 10 minutter kvarter. Nu er det her lige kommet ud. Så er der nogen, der gør sådan her. Pakker det her ind med det samme. Og så ligger de Bestbæk over. Det er no-go. Ja, det er det også bare kun med stanniol. Ja. Det skal have lov at stå i 10 minutter, Ja. før vi dækker noget til. Ja. Hvorfor er det, man skal lade den hvile, Ole? Det er fordi, at kødet det trækker sig egentlig tilbage og sætter sig i kødet. Ja. Lige nu er det... Det er saften. Ja, man kan sige, at saften er lidt i oprør. Ja. Lige nu kunne man måske er godt sige. Så vi skal have stegen til at slappe af, kan man sige Lige det? nøjagtigt. Ja, så det sætter sig. Saften, den samler sig. Det skal vi til at lige så stille. Hvis vi begynder at skære i det her nu, så vælter der saft. Så vælter det ud saft. Vi ved på, at der ikke går et kvarter, inden du har fingrene i de flæskesvær. Så godt kender dig. Vi ses her om et kvarter. Så Jacob, nu er vi kommet til, at vores flæskesteg er færdige. Jeg synes, vi skal tage den store, altså den der med det flotteste svær, den tager vi først. Og der er ikke nogen, der har været i flæskesværene endnu, kan Det er så godt, du begynder at sige det med svært. Det er dig selv, der har ridset begge to. Ja. Du skal bare skære den der over. Prøv at se her. Jeg ved, du gerne vil have en. Den der, den passer lige ind i min mund. Ja. Det der er med flæskesvær her, krogmodnet, de sidder i skabet hver Ja, det gør gang. det bare. Hold. Prøv at se her. En krogmodnet flæskesteg må godt være en lille bitte smule pink indeni. Ja. Det skader ingenting. Så har vi stegeskyen her tilbage. En kasserolle med det. Kog det ned. Eventuelt lidt bouillon med. Piskefløde og en skefuld smør. Ja. Vi prøver at tage den her, den lidt magre af den. Yes. Den du ridsede. Super flot. Han ser altså virkelig også flot ud. Ja. Det er helt perfekt det her, begge to. Kan sagtens gå begge to. Skal vi ikke lige smage dem? Jo, jeg vil lige have noget kryddersalt. Har vi ikke alle sammen prøvet at sidde ude i sådan et forsamlingshus til en 80-års fødselsdag, hvor den her flæskesteg, den smuldrer? Ja. Du skal bare have en halv liter sovs til. Det er ikke noget med interesse. Det her, det duer. De duer begge to. Hold kæft, det er godt det her. Ja, helt vildt. Smagen er bare noget mere intens og mere fast i kødet. Og det, man ikke kan se på kameraet her, det er, at der står 6 medarbejdere her bagved og ved at savle. De klokken er ved at være middag her. De har bare lukket ind på kontoret. Der kom den næste, Rebecca, hun kom også her. Altså, de har flæskesteg på hjernen. Nå, skal vi ikke spise de svær her, Ole? Vi tager alle Inden vi forsvinder. Ja. Godt. Hold kæft, det er godt det Det smager virkelig godt. Krogmånet, flæskesteg, frilandsgris, Mr. Beef. Det duer. Altså, jeg ved ikke, om man kan fange det på kamera, men det er tydeligt for mig, når jeg står og kigger på den her, at der er noget saft i det her. Du kan se det løber ud af den, når du trykker på den. Og lidt store bidder af dem her. Prøv her, Jacob. Vi gider ikke filme med i dag. Vi skal spise flæskesteg.